Den her samtale burde ikke give mening, men det gør den på dansk, ikke? Nå, jeg hører, det er gået voldsomt ned ad bakke for dig for tiden. Ja, det er meget op ad bakke, så... Nu er alle julekalender på TV2 de sidste mange år, det har været sådan noget postapokalyptisk mareridsagtigt noget. Det er altid sådan noget, julemanden har fået kraft! Hvad fanden skal jeg med et barn, der har sindssygt meget selvtillid, men ikke kan finde ud af en skid? Mangler der YouTuber, eller hvad? Hvor stor en optimist er du? Du kunne lige så godt stå med din pik ind i den fremmede postkasse, bare vente på, at hun kommer og tjekker efter først. Godmorgen! Der er kommet en rykker, hvis du forstår.